Okay, vi sidder her sammen med skuespiller Sean Ørgren, som har jo som lige er debuteret i en ny fremragende film af filmskaber, fantastiske filmskaber Jonathan Kjærs Christensen. Og Sean, hvordan har det været at arbejde sammen med en så dygtig instruktør? Ja, jeg troede sgu, at det her interview skulle handle om mig. Prøv at høre. Der er kun én, der er dygtig her, og det er mig. Jonathan, jamen han gør det, alle kan gøre. Han holder, og det er ikke engang ham, der holder kameraet. Han står bare der og peger med sine fingre og siger, du skal bare gøre sådan og sådan. Den virkelige performance, den kommer herfra. Det er mig, det handler om. Det er mig, der er geniet i det her. Hvad har du... hvad synes du har tilført filmen? Har du set filmen? Nej. Godt. Hvis du ser filmen, så ved du, det handler om mig. Hvor kan man se filmen? YouTube. Gå ind på Ørerne i Maskinen, eller Jonathan Kjærhus Facebook-side, så kan du se det. Se hvor genial jeg er. Jeg er faktisk ret dygtig. Måske er jeg den bedste skuespiller i hele verden. Men... Ja tak, jeg tager gerne imod en Oscar. Men I har slet ikke haft nogen møder sådan inden, hvor I har snakket lidt? Ikke det eneste møde. Nej. Jeg var bare med. Jonathan siger, prøv at spille skuespil. Ja. Det gjorde jeg. Det var skide godt. Se filmen, den er helt fantastisk. Jeg er et geni. Det er mig, det handler om. Nu går der jo rygter om, at der kommer flere film fra den fantastiske filmskaber Jonathan Kjærs Christensen. Er du blevet spurgt, om du skal være med i det? Jamen, det var Jonathan, der sagde til mig, synes du, vi skal lave flere film? Så ja, hvis jeg er med, så vil vi lave 20 film. Men jeg har hørt, ja, der er rygter om, at der kommer 2 mere. Og ja, det er mig, der er med. Altså, uden mig er der ingen film. Okay. Det er mig, der skaber talent. Altså, det er mig, der har skabt alt talent i hele verden. Jamen, kan vi prøve at høre noget af det talent? Har du sådan en replik derfra? Kan du overhovedet huske noget? Jeg kan ikke huske en skid af det. Men jeg kan godt sige noget. Ja. Det er mig. Det er mig, der er sjov. Jeg er den smukkeste, den bedste skuespiller i hele verden. Der kan jeg se. Det kan ikke blive bedre. Nej. Hvorfor tror du, at Jonathan valgte dig som stjernen så? Men jeg tror, det var vigtigt, at han havde faktisk overvejet at få Mads Mikkelsen med. Ja. Men ja, undskyld, jeg griner. Der er kun én sjov. Ja. Filmen er jo som skabt til mig. Ja. Og jeg får masser af tilbud nu. Gør du det? Masser af tilbud. Ja. Jeg bliver den nye Tom Cruise. Ja. Eller hvad det nu kan være. Mads Mikkelsen. Ja. Så du er tilfreds med din debut som skuespiller? Men du har ikke set filmen. Se filmen. Jeg er verdensklasse. Der findes ikke noget mere sublimt i denne verden. Nej. Prøv at kigge for. Ja. Der kan du bare se. Men nu synes jeg, du skal prøve at stille nogle spørgsmål omkring min person. Din hvad? Min person. Ikke noget med Jonathan. Ikke noget med Sevilla, som er fotograf. Er en god fotograf. Hun formåede lige at zoome ind på det rigtige tidspunkt. Godt. Ja. Ja, kom nu. Ja. Jamen, altså, egentlig havde jeg tænkt, at det her interview skulle handle om din store mulighed, du har fået for... Mulighed? Ja. Jeg har hele tiden haft muligheder. Jeg bliver spurgt hver dag, jeg bliver med i filmen. Jamen, hvad var det så, der fik dig til at sige ja til det her? Det handler om lort. Og lort er det eneste rigtige i den her verden. Der er masser af lort. Så du anerkender, at... Vi laver en film om lort. Nu skal du ikke afbryde mig. Nej. Det handler om lort. Alt i den her verden er lort. Og den person, der spiller, hader det hele. Han hader virkelig det hele. Det er lort. Fucking sindssygt meget lort. Okay. Så du anerkender, at... Nej, jeg anerkender ikke noget som helst. Nej. Det her, det handler om mig. Ja. Meditation. Nå. Når man ser filmen, så er det som at meditere. Fordi mit givende væsen simpelthen giver så meget til jer derude. Se filmen, I bliver lykkelige. Ja. Jamen, så synes jeg, at vi skal stoppe her, og så sige... Du skal ikke sige stop til mig. Nej. Det har jeg lært.
Jeg siger stop. Ja. Stop!